Velkommen her til vores optagsudsendelse til det byrådsmøde, som skal være her på torsdag kl. 18 i byrådssalen. Der er indgået en aftale mellem Hjørring Antenneselskab og Skager Radio om, at de vil prøve at følge op på disse byrådsmøder, og det er så det, vi indledningsvis skal have det første møde om i dag. Det byrådsmøde, der er på torsdag, det har 23 punkter. Mange af dem er måske ikke de mest oprivende, eller de mest dem, der kan sætte sindene meget i kog. Men alligevel synes jeg, at jeg vil gøre opmærksom på nogen, som kunne være interessante, set fra lytternes og set fra seernes synspunkt. Der er blandt andet den, der hedder Plan- og udviklingsstrategien 2015. Det er et område, hvor man jo går ind og siger, hvad det er byrådet de skal arbejde med og udviklingstendenser i de kommende år. Meget interessant, og jeg interesserer mig meget for, at man har sat bosætning som den øverste punkt på dagsordenen samtidig med erhvervsudviklingen. Det næste punkt, som jeg synes, der også er interessant, det er det, vi kalder forpligtende partnerskabsaftale, som der er indgået, eller der bliver sandsynligvis indgået mellem EUC med Hjørring Kommune og Dansk Byggeri. Og det bliver en partnerskabsaftale uden, kan man sige, de sociale klausuler. Man mener for så vidt, at det kan egentlig have den samme virkning. Men det er jo noget, der godt kan være lidt debat om i byrådet, fordi der er forskellige opfattelser af den side. Et andet område, som jeg synes også der er interessant, det er, nu vedtager man en lokalplan for det, der hedder oplevelseshuset, altså for Hjørring Teater, det nye teater. Og det her, de indsigelser, der har været, kan jeg se, de har været positive alle sammen. Der har ikke været noget negativt, og det er jo dejligt, når man laver en lokalplan. Og så er der det, der hedder forslag til ændring af styrelsesvedtægten for vores skoler. Det er også en, der har givet lidt debat, fordi, kan man sige, vores udvalg, de udvalg ved kommunen, de har besluttet, at erhvervslivet skal have specielle repræsentanter deri. Men der er 8 af vores skolebestyrelser, der i høringsfasen har skrevet, kan man sige, at de egentlig ikke mener, at det er nødvendigt, fordi erhvervslivet er jo egentlig repræsenteret i forvejen i de bestyrelser, i og med, det er jo børnene, kan man sige, forældrene, de er repræsenteret i erhvervslivet. Der mener de ikke, der er behov for specielle ting. Det er også en, der godt kan give lidt debat, fordi der er i hvert fald stor difference mellem det, bestyrelserne de siger, skolebestyrelserne siger, og det, som, kan man sige, udvalget for børne- og skoleområdet de siger. Det er jo en af dem, jeg synes, der kunne være interessante at lytte til. Men det emne, som jeg har tænkt mig vil tage op her i dag, det er et emne, der egentlig siger noget om Aalborgvej 962 i Vrå, og hvad er så det? Det er et spørgsmål om biogasanlæg, der man har arbejdet med siden 2011. Og det har været igennem lokalplan og kommuneplan til, og der har været VVM-redegørelser. Men der er forskellige opfattelser af, hvordan det nu skal udføres. Nogen vil have det flyttet, og indsigelserne, de kører på mangfoldigheden. Og det er jo en det, jeg gerne vil have lov til at høre, hvad det er. Ole Ørnbøl, der er formand for Teknik og Miljø, og Jørgen Bink, der er medlem af Teknik og Miljø, de har med om den sag, fordi det er jo en, der er vigtigt, fordi når man har placeret biogasanlæg der, hvor der er planer indtil nu, ja, så kan det altså ikke flyttes, og der er mange aspekter i det, der hedder biogasanlæg, og det er jo nok måske mere, kan også være et følelses, og der tænker man altid på Niels Hausgaard med den der i baghaven. Det kan være inde i billedet. Men jeg synes godt, at jeg vil måske spørge dig, Ole Ørnbøl, sådan i korthed, hvad er nu et biogasanlæg for noget? Jamen et biogasanlæg er jo der, hvor landmændene de kan komme med deres gødning eller deres gylde fra kvæg og gris. Og det bliver jo så kørt dertil i tankvognen. Udover gylden, som jo rent faktisk kun udgør en forholdsvis lille procentdel, så er der jo mange andre ting, at man kommer i biogasanlæg. Det kan være majs, det kan være roer, ja, hvis man vil udbygge det yderligere, så kan man jo begynde at tale om dagrenovation fra husstandene, altså det grønne affald. Det der selvfølgelig altid er det, man diskuterer meget, det er, og det er jo også det, jeg kan forstå fra
fra Vrå, fra Fynbo Food derude, at det de er bange for, det er de lugtgener. Og der kan man jo, eller kan man sige, det bliver totalt lugtefrit. Nej, det vil være uklogt at sige, at et biogasanlæg, det ikke lugter. Det vil forekomme. Man får da først ballade, hvis man siger, at anlæg er fuldstændig lugtfri. Men det er vigtigt her at sige, at inden for biogasverdenen, der udvikler man dagligt systemer, der gør, at man får minimeret den her lugt. Og det ved jeg også, at Jens Peter Lunden gør i øjeblikket, og der kører han jo nogle forsøg og nogle udvikling på det grøngasanlæg, han har oppe i Gårdstrup. Han gør det jo også med hans tankvogn der. Så vi er, altså fra vi startede op i 2011 og så til nu, der er der sket en kæmpe udvikling omkring de her lugtgener, der er ved sådan et anlæg. Det, der har været et af emner, det er placeringen, kan I registrere, det er placeringen af anlægget, og det udemokratiske, der har været i hele den der proces, har man jo også lagt væk på fra indsigernes side. Det ligger for tæt på vejene, det ligger for tæt på Vejløf Kloster. Og det vil jeg gerne spørge dig om, Jørgen Bing. Har du nogle kritiske kommentarer? Det plejer du normalt nok at have til området, men har du nogle kritiske kommentarer til hele projektet, eller er I overordnet stort set enige om projektet? Altså, ja, vi er overordnet enige om, at biogas kan være et udmærket supplement, også til hele den energistrategi, vi har lagt i kommunen. Det er jo nok den, der hvad skal man sige, makroøkonomisk giver mindst på det i forhold til de øvrige indsatsområder, men det, vi skal da bestemt også tage det med. Vi skal selvfølgelig overveje så, om de steder, vi ligger, fordi der er problemer altid forbundet med den slags anlæg, om det er det mest fornuftige. Og der har vi i SF været meget kritiske, fordi det er altså både indkørslen til Vrå, en by, som vi virkelig vil satse på i den kommende tid, som er en stor omlægning. Og så har vi også, som vi jo har diskuteret tidligere, hele kulturarvsstrøget, der ligger lige i nærheden, hvor vi heller ikke synes, at det er altså den fornemmeste portal til det, at vi har et biogasanlæg liggende. Og nu sagde Ole så flot, at gylden jo kun udgør en mindre del, altså ifølge loven, så skal gylden udgøre 75% af det, der kommer igennem maskineriet. Og så har man jo de beregninger, der er lavet, der har man jo så regnet med, at der suppleret med majs, med sukkerroer og så videre. Der er ikke noget til hinder, det står heller ikke i lokalplanen for, at der også kunne være skidtfisk for eksempel. Det har man brugt andre steder. Og det lugter jo trods alt anderledes end majs og roer for eksempel. Så jeg giver Ole fuldstændig ret i, at der sker store fremskridt teknologisk omkring emissioner. Men det er bestemt ikke uproblematisk. Det, som man kan se, der gør de fleste indsigelser mod, det er jo egentlig det placeringsmæssige, og hvor man går ind på det alternativ. Nogle vil have flyttet 700 meter mod nord, andre vil have det ved AVV og alle de der ting. Men det er vel sådan, at uanset hvor det bliver placeret, så er der de gener, som Ole Ørnbæk også siger, og dem kan man altså ikke undgå. Så kan man sige, hvor de er tættest på. Men det, jeg synes der også, jeg gerne vil vide, det er, at jeg har set i en af indsigelserne, at man mener, at det også økonomisk kommunen pådrager sig et ansvar. Jeg tror, det blev nævnt som 48 millioner. Har kommunen nogle økonomiske aspekter i dette biogasanlæg? Kommunen har slet ikke økonomiske aspekter i det her biogasanlæg. Det er rigtigt, da man startede op tidligere, altså i 2011, der var der en forespørgsel om man kunne, komme med noget kommunegaranti. Men det er der slet ikke tale om i dag. Jens Peter Lunden har indgået en aftale med energiselskabet E.ON, som jo er en stor spiller på verdensplan her. De gør meget i den her form for energi også. Og de er økonomisk med i projektet som den eneste partner. Det vil sige, at vi kan i hvert fald slå fast, at Hjørring Kommune ikke er økonomisk involveret i det. Hjørring Kommune er ikke økonomisk involveret i det. Hjørring Kommune er heller ikke forpligtet til at overtage, hvis det her anlæg måtte gå konkurs og gøre nogen som helst ting. Der må være en kurator, der sørger for det, hvis det skulle ske. Ja. I den forbindelse kan jeg jo nævne, for det er jo kigget meget efter i lokalplanen og kommuneplantillægget. Hvad sker der, hvis
det hele går rabundus, og vi pludselig har det her store mausoleum stående derude. Der er jo ikke nogen regler i den kommuneplan tillæg, eller den lokalplan, vi taler om her, der siger, at så skal et område ryddes til fremtidig agrarvirksomhed eller landbrug. Det er der jo ellers tit omkring tekniske anlæg, at man siger, ophører det gælder vindmøller og så skal det fjernes og bringe tilbage i den forrige tilstand, eller ikke her. Ja, Ole. Ja, men nu tror jeg, at vi lige skal prøve at spise en lille smule brød til. Hvis man går ind og laver sådan nogle restriktioner, kan man sige, i lokalplanen. Det har vi aldrig nogensinde gjort for et slagteri. Nu har vi jo heller ikke bygget et slagteri her for nylig, men vi har jo lavet lokalplantillæg for slagteri i Vrå. Der sagde vi ikke noget omkring det, og det har vi heller ikke gjort om andre fødevarevirksomheder. Jeg synes, at vi skal prøve at være erhvervsvenlige i den sammenhæng her, og så sige, jamen det her, det er ikke anderledes, end hvis det var en hvilken som helst anden virksomhed, der måtte gå konkurs, hvor man mange gange enten rydder op efter sig eller sådan noget. Vi har jo desværre et sørgeligt eksempel på noget, man bare lader stå ude på Aalborgvej, den tidligere Shell servicestation derude. Det er jo selvfølgelig ikke noget smukt at have stående, men jeg tror på det her anlæg her, og jeg tror på den landmand, der sætter det her i gang sammen med Eon, har rigtig godt styr på det, og de produkter, der skal tilføres anlæg, de er i så rigelige mængder. Ja, men jeg tror, jeg vil sige, at debatten mellem de to herrer foregår i byrådssalen her på torsdag, og vi glæder os til at følge med i det, og vi ved, at det er et emne, der er forskellige opfattelser af, og det er jo dejligt, det er jo et tegn på demokrati, vi er inde i billedet. Og så vil jeg gerne sige tak til Ole Ørnbøl, tak til Jørgen Bing. Og som slutbemærkning til det hele, der vil jeg gerne sige, at jeg håber, at man vil følge det på infokanalen for HAS her på torsdag, og at også på Skagerradio, når de sender udsendelserne. Og så skal det jo være spændende, når der skal følges op på det efter byrådsmødet på torsdag, hvad resultaterne er blevet. Jeg har kun nævnt de emner, der kunne være interessante i min terminologi, og så må vi se, hvordan resultaterne bliver. Men held og lykke og god arbejdsløs på torsdag. Tak for at I kom.